igennem den her video skal vi ind og se på, hvordan vi udnytter vores e-mail og faktisk fører folk til vores e-mail funnel, og hvordan vi hiver dem igennem vores e-mail funnel, sådan så vi faktisk fører dem over til salg til forskellige punkter, og vi hele tiden fører dem fra det ene sted til det næste sted til det tredje sted og sælger til dem igen og igen. Mange gør det, at de bare har en e-mail liste, hvor de bare sender nye mails til hele tiden. De har ikke sat det op på automatik. Fordelen ved automatikken, det er, at når du har solgt en ting, kan du føre dem videre til den næste ting, det handler om at sælge til dem. Hvis du kender allerede, ved at hvis du gerne vil se smuk ud, jamen så skal du gøre sådan her, køb det her produkt. Når du så har lært dem at se godt ud, så er du, nu ser du godt ud, og så har du behov for det rigtige tøj. For at finde den rigtige tøjstil for dig, skal du gøre sådan her, og så lærer du dem igennem alle de her e-mails. Og når de så har købt, hvad de nu skal købe, så er det, og når du så har købt det rigtige tøj, er du også nødt til at have det rigtige sko. Og nu her henvender jeg mig til kvinder. Og derfra så fortæller man om alle de her sko, der nu er, og hvad er fordele og ulemper ved alt sammen. Og når de så har sagt ja tak til at lære mere omkring de her købt nogle sko, så er det når du så har det rigtige, ser rigtig godt ud, du har det rigtige tøj, du har det rigtige sko, så er du også nødt til at have det rigtige smykker. Og så fører du dem ned i en ny funnel derfra, og så kører den hele vejen igennem. Og der er det jo, at vi har mulighed for at hele tiden at bygge den op i den her funnel. Nogle gør det, at man sender den samme mail til folk igen og igen, indtil de har åbnet den her mail, for at de så får den næste. Jeg har en anden proces end den, fordi jeg bryder mig ikke om hele tiden at spamme folk med de samme mails, bare for at få dem til at åbne det. Det bryder mig ikke så meget om, men det er så min måde at se på det jo. Det jeg godt kan lide, det er, at vi skaber e-mails, som der gør en forskel, som der giver noget glæde, som der giver noget interesse. Og nu skal jeg lige kunne tegne på det her også. Det er jeg lige glemt at sørge for. Så I kan se, hvor jeg har mine tanker henne. Sådan der. Vi har fået dem ind på vores e-mail funnel. De er altså tilmeldt sig vores e-mail. Vi sender dem 1-4 mails, hvor vi går ind og gør en forskel, giver dem en interesse inden for et eller andet, hvor de har mulighed for at sige på 5. mail for at få et særligt tilbud, som der kan skabe en forskel inde i dem, hvor de så kan sige ja eller nej tak til det her tilbud. Herfra der har vi, hvis de så siger nej, så fører vi dem videre over til 4 nye e-mails fra vores side af, hvor vi igen kommer ind og giver dem en masse viden og giver dem en masse inspiration, og hvad er det de kan gøre for at forbedre deres liv lige med det her. Og så igen sender vi dem et nyt tilbud, og hvis de siger nej, så giver vi dem en nye 4 e-mails, hvor vi igen kommer ind og giver dem inspiration og interesse i en hel masse. Og hvis de siger nej, hvis de heller ikke vil den, så er det, vi fører dem tilbage for at give dem tilbage og give dem de inspirationskilder, der nu engang var. Og så kan de føre dem igennem den proces en gang til, hvis det skulle være. Nogen bryder sig ikke om det, nogen bryder sig om det. Det er helt op til dig, om du vil gøre det på den ene eller anden måde. Det vigtige her, det er så, at når du har ført dem igennem, hver gang, så er der en mulighed, hver gang du har sendt dem et tilbud, og de har sagt ja tak, så starter du en ny e-mail funnel, hvor du så fører dem igennem nøjagtigt samme proces en gang til, bare med en ny ting, hvor du igen kan gå ind og gøre en kæmpe forskel for dem. Og i den her e-mail funnel, der har du mulighed for at sende den til din Facebook gruppe, hvor du har en anden funnel. Du har mulighed for at sende den til en træningsfunnel, du har mulighed for at sende dem til en content funnel, du har mulighed for at sende dem til mange andre forskellige funnels. Du har mulighed for at i dem alle sammen, at det handler om, at de booker en samtale, for at du kan føre dem til den næste ting. Lad os sige, at du fører dem til en samtale inden for de første 5 e-mails. Og til den her samtale, der er det så, at de siger, jamen det lyder rigtig, rigtig godt, og det kunne de faktisk rigtig godt tænke sig at få mere. Jamen så har jeg min bog, du kan købe. Den tjener du så 149 kroner på. Og den her bog, den fører dem så videre til andre funnels også. Så de i den sidste ende siger ja tak til at deltage i din mastermind, i din coachingforløb, i din det produkt du tjener alle pengene på.
Der er en masse små ting, du kan tjene penge på, hvor det er gode penge, fine penge at tjene her nu, men det er ikke den der, hvor her der tjener jeg alle mine penge. Men den her proces har du mulighed for at sende dem igennem, så du på lang sigt begynder at skabe en god omsætning. Lad os sige, at du er affiliate partner, det vil sige, at du henviser til andres produkter og tjener penge på den måde. Der er det jo en fordel for dig, hvis folk de så siger ja til nogle af de her produkter, og faktisk køber den vej igennem, og på lang sigt tjener du så, når hver gang de kommer ind på din nyhedsmail, kører du dem igennem hele den her proces. Altså du kører dem igennem den her proces, og når du kommer dertil, at du ikke har flere der, så fører du den ned. Så fører du den ned til næste, hvor du så igen kører ind i en ny proces. Og på den måde kan du føre dem igennem alle de ting, som du faktisk prøver på at sælge dem, sådan så at de faktisk kan få en masse glæde ud af alt det her. Og det kunne sagtens være, at du har 4 e-mails, du prøver på at sælge her, for at de skal købe det her, den her ene ting. Og så har du 4 nye mails for at de skal købe den her særlige ting. Så har du 4 nye mails for at de skal købe den her ting. 4 nye mails for at købe den der ting. Og derfra så sender du dem bare ned, og så har du en lang proces, du faktisk bare fører dem igennem. Og lad os sige, at det var 15, det er 30, det er 45 e-mails, der bliver sat op, hvor du sælger 1, 2, 3, 6, 9 forskellige produkter. Og det måske går ind og køber 1 eller 2 af produkterne, og der tjener du så nogle penge igennem. Men du har skabt hele den her proces, de kører igennem for at lære alle de her ting, og de bliver bedre og bedre og får mere og mere viden, og de føler en spænding i at følge med i dine mails, fordi du kan prøve på at forbedre deres liv på alle mulige punkter. Og der er det, du kommer ind og viser dem alt det her, og det kan gøre en kæmpe forskel i deres liv. Nu ved jeg godt, der er godt nok mange lønstil. Sådan der. På den måde kan du komme ind og vise dem den forskel, du kan gøre for dem, og hvad der skal til for at de kan skabe den her forskel for sig selv. Og det er det e-mail-funnel den sådan set går ud på. Og herfra har du en mulighed for at sende dem til mange andre funnels. For hver gang du sender dem til et eller andet, har du mulighed. Lad os sige, at hver eneste e-mail du laver, kommer det hen på en ny landingspage, hvor at de ser din træningsvideo. Og ind under den træningsvideo, der er der så mulighed for at købe. Det vil så sige, at du har lavet, hvad var det jeg kom op på, jeg kan ikke engang huske hvor mange 45 videoer, 45 træningssider, hvor de har mulighed for at hoppe ind og købe et produkt, eller hoppe videre ind på en ny rejse igennem. Mulighederne er mange. Det handler bare blot om, at du sætter ned og finder ud af, hvad er det for en rejse, du gerne vil føre dem på. Jeg er Jan Lien. Tusind tak, fordi du så med igennem den her video. Kunne du lide den her video, så endelig gå i gang med at lave din funnel. Ved du ikke præcis, hvordan du skal gøre, så kan du hive fat i mig, og så prøver vi at finde ud af, hvordan du kan sætte det op for dig selv. Jeg hjælper gerne med at finde ud af, hvordan du skal bygge din rejse til dine kunder. Så alt hvad du behøver at gøre nu, det er at sige god dag. Jeg er Jan Lien, som sagt, og jeg vil bare ønske dig en rigtig god dag, og så du kan komme i gang med din kunderejse. Hej så.